Så kommer vi på Ganontur. Og Morten har lige læst os af. Tak for det, Morten. Og vi har selvfølgelig placeret alderspræsidenten bagerst til at styre kanonen. Vi har proviant med. Vi er gået i gang. Og nu skal vi egentlig bare derud af stille og roligt. Helt stille og roligt. Video 2, første dag. Så har vi overstået de første 4 kilometer. Ja, vi har givet op. Og vi har givet op. Kim han gider sgu ikke mere nu. Jeg gider ikke bade mere. Vi har valgt at tage vesten af. Det er sgu for bøvlet. Det giver ikke anden problemer. Nej, det er ikke til at drikke på den vest. Nej, det er ikke til at drikke med vesten, nej. Det er stille og roligt. Det er lige ud. Det går ikke så stærkt. Det går fint. Det går fint stærkt, se Kim, som der padler hele tiden. Jeg sidder ikke anden padler. Vi er stadigvæk godt i gang. Vi har startet lidt på de små her. De små grønne. Så det skal nok blive godt. Men 4 kilometer har vi nået nu. Så er der 14 igen. Det er ikke så galt. Det er ikke så galt. Der er nok ikke så mange drikkevarer tilbage. Vi satser på, at vi har drikkevarer nok med. Den går slet ikke med tråd i munden, den der. Se nu her. Vi har simpelthen tilskuere på. De er helt vilde. Der er hæppekor. Der er hæppekor. På at Kim han lige tømmer et eller andet. Det kan han da nemt gøre. Kim han tømmer lige et eller andet. Og de hæpper herinde helt vildt. Se hvor vilde de er. Nej, hvor et publikum. Det er helt vildt. Det er sindssygt. Men her går det godt. Det går lige ud. Vi følger med strømmen. Ikke sandt? Jo, og solen skinner. Solen skinner. Det er lækkert. Vi burde egentlig smide trøjen. Det undlader vi lige lidt endnu. Vi venter lige lidt. Vi venter lige lidt. Det er lidt senere. Dag 1, klip 4. Er vi nede med det? Fuldstændig nede med det. Vi er nede med det. Rigtig nede med det. Skal vi lige have en fælles skål? Ja. Vi kører halv øl, halv limonade. Humøder højt. Skærn og sukker, ja. Humøder højt nemlig. Yes, Kim han lægger godt fra den. Og nede med det. Nede med det. Første dag, klip 5. Ja, man kan du huske, hvad klip du er nået til? Ja, hold da kæft. Det er stadig klip 5 jo. Det er stadig første dag. Ja. Og vores motto er jo, vi skal ikke hjem. Vi skal videre. Nemlig hjem. Og hvad er det, vi lige har gjort nu? Vi har passeret vores første planlagte stop til overnatning. Og sejler videre i stedet for. Og hvorfor har vi gjort det? Fordi vi ikke har fået nok vand for i dag. Lige præcis. Så vi er på vej ud på nogle små søer. Det er lidt mindre. Lidt mindre søer? Det er lidt større å, kan man også sige. Okay. Men Hvordan er stille vand, og hvordan er humøret? det er mega godt, og Jakob han drikker for lidt. Ja, så er det som det plejer at gøre. 6. klip, første dag, så skete det. Vanvittigt. Svanepar med 1, 2, 3, 4, 5 svaneunger. Ællinger. Og Kim han sejler den forkerte vej rundt om dem. Nej, vi må ikke forstyrre dyrelivet. Det er sat nemme natur, det der kan jeg godt fortælle jer. Så bliver det ikke bedre. Så bliver det ikke bedre med vild med dyr. Ja, vild med dyr er lige præcis. Vi har Britney Spears på øjenlægget og svaneunger, så bliver det simpelthen ikke vildere. Det mener du ikke? Ja. Det bliver vildere senere. Det kan godt gøre det bedre med... Bliver det vildere senere så? Ja. Det bliver vildere senere. Ja, klip 6, dag 1, kanotur 16. Hvad er der sket, Kim? Det sker, at vores navigatør kan ikke finde vej, så vi kører på overtid lige nu. Vi kører på overtid simpelthen. Vi har passeret vandkraftværket. Ja, vi har passeret de første 5 km for meget i forhold til planlægning. Yes. Så vi er ude over de 20 km i dag. Drikkelsen har det heller ikke alt for godt. Det er op ad bakke. Det er kun
over bakke. Det er kun over bakke, ja. Faktisk, man sådan lægger kameraet ned, som så jeg ser, det går lidt over bakke her. Men vi holder hovedet højt. Altid hovedet højt. Vi har efter navigatørens bedste fremvisninger, har vi der var lidt træ. Har vi omkring 4 kilometer til destination, teltplads, og så skal det grilles, og så skal der høvles bajer. Altid. Klip 6, første dag. Så er vi ankommet til Vorbadsbro. Fedt, der er gifler med. Der er gifler! Sådan. Vi er i gang i grillen. Vi har slået telt op. Drikkelsen den er lidt skidt. Men vi kigger lige, hvad der er i den fine kasse. Ej, og der er glas. Grus. Grus, undskyld. Guldbar. Og guldbar. Og vingummier. Nej. Ja. Tyggegummi. Tyggegummi. Tyk. Nej. Der er selv meget vand, der er blevet hældt med her i. Er der for meget vand i? Ja, alt for meget vand. Der er alt for meget vand. Og jeg troede, det var en en underbærk, den hiver op af. Det har vi ikke engang fået med. Nej, det er skidt. Det er helt galt. Det kan man altså kun være på kanetur. Hvad er der ellers af lækkerier nede i kassen? Shower gelé. Det er måske bad, ja. Hvad er det til? Er det til noget frækt, eller er det bare, når man skal i bad? Jeg tror bare, man skal bad. Jeg tror ikke, det er giftagen. Okay. Og der er mere. Shampoo. Shampoo. Tandpasta. Tandpasta. Og der er en optimistisk her med solcreme. Okay, faktor 30. Det er vanvittigt. Nej, det er altså rimelig vildt. Men der er sådan lige en... Nej, en lille vin. En lille bitte vino. Ja. Ikke dumt. Men der er 2 af dem. Der er 2 af dem. Ja. Så er det heldigt, vi er 2. Så er det en til hver, så behøver vi ikke engang glæsne her. Nej. Det glæder jeg vist til. Ja, det skal vi afprøve. Dag 2, klip 1. Morgen. Morgen, Jacob. Morgen. Du er frisk i dag. Han er ikke frisk i dag. For vi er startet ud med sådan en bitte en der. Bare lige for at komme her. Og så er planen nu, at vi skal i den retning. Vi har en lille smule morgenmad, vi skal have klaret. Og så skal vi til... Planen er, at vi skal til Gammel Ry. Ja, vi sejler hele ruten i dag, men resten af ruten. Næsten resten. Det skal nok blive godt. Dag 2, klip 2. Vi siger tak til Vorbadsbro. Camping eller teltplads. Teltplads. Det var et lækkert lille sted. Det var et lækkert sted. Masser af bål. Masser af bål. Vi er kommet lidt mere ovenpå, end vi var for en time siden. Og situationen med at få noget drik, den er meget dårlig. Vi har simpelthen taget alt for lidt med. Ellers har vi bare drukket for meget. Jeg tror, vi tager for lidt med. Vi har taget for lidt med, det er en hurtig konklusion. Ja. Godt. Vi kan ikke drikke for meget. Men hvad står den på i dag? Ja, det er lidt små grønne tilbage. Meget lidt. Og en god jægermeister. Og en næsten fyldt jægermeister. Så det skal nok blive godt. Ja. Dag 2. Video 3. Klip 3. Klip 3. Undskyld. Vi er ved... Hvor er vi henne af? Klostermølle. Klostermølle. Jakobs anden overnatningssted. Men vi holder ikke planerne. Vi holder ikke planerne. Vi skal videre. Vi skal videre. Yes. Der er direkte retning ud til Mossø. Videre op til Gammel Ry, hvor vi forventer, at vi ligger til kaj. Og håber på, at vi kan købe noget Randersvand. Masser af Randersvand. Masser af Randersvand. Vi har fået alt for lidt at drikke med. Yep. Så vi har... Nu vil vi spise nogle tips. Nu skal vi spise nogle tips for at holde os kørende. Men det skal nok blive godt. Yes. Dag 2, klip 4. Så er vi på Mossø. Yes. Og Jacob, han padler igen, ikke? Jeg han filmer bare. Ja. Filmer og drikker. Yes, det er mig.
Vi er ved at være ved vejs ende på Morsø. Det var en hård kamp. Ja. Vi var helt færdige. Bølgerne, de var vilde i dag. Bølgerne, de var vilde i dag, ja. Men det skal nok blive godt. Klart. Nu sætter vi kurs mod Gammel Ry. En 3 kilometer. Så er vi der. Forhåbentlig. Håber vi kan nøjes med det. Klip 5. Anden dagen. Vi er kommet til Gammel Ry teltplads. Og der er net til civilisationen. Og vi har fået net til civilisationen, ja. Vi bor dernede. Vi er på vej op for at finde et eller andet. Noget drik spise. Noget drikke og spise. Randersvand måske. Ja, se om vi kan finde noget her i Vi området. skal finde noget her i området i hvert fald. Det er planen for de næste par timer i hvert fald. Anden dag, klip 5, måske 6. Ja, et eller andet i den dur. 5,6. 5,6. Vi har været i Gammel Ry. Vi er på langfart. Vi har været på langfart. Vi er på vej hjem fra Gammel Ry af. Vi har provianteret Mokai. med Randers vand. Mokai, som de siger. Og vi har fået lidt spis. Det var det lækkert. Vi frygter vejrudsigten. Den ser våd ud. Den ser våd ud. Så vi vender næsen hjem af. Vi har trukket stikket. Vi har trukket stikket. Vi er sgu nogen. Vi kan ikke klare det mere. Ej, vi er for gamle. Vi er for gamle. Men vi holder stadigvæk Randers vand. Det gør vi. Og kan vi vi har godt. købt rigeligt Randers vand, så vi kan stadigvæk Vi kan godt ikke klare os lidt nu. holde dampen oppe. Dag 2, klip 6. 7. 6. Så er vi pakket sammen. Hvad sker der nu, Kim? Vi venter på at blive hentet Vi venter på at blive hentet. af dine fatter. Yes. Det er regnvejr, så gider vi ikke mere. Nu gider vi ikke. Nu tager byfolket hjem, sgu. Ja. Nu gider vi ikke det der regnvejr. hjem for meget. Yes. Ren natur. Det der regnvejr, det kan de godt holde væk. Men det var denne gang. Ja. Tak for denne gang, hedder Ja, det. selv tak. Det var en dejlig tur. Det var en fantastisk tur. Det var også der ikke 38 km i kano. Det var det. Så vi har ikke ligget på en ladeside. Nej, det synes jeg ikke.